Okay, vi har lige haft 4-5 omgange. Nu har vi har kørt. Total psykopat nedad. Klingelklangel. Rundt omkring. Op ad bakken. Frem og tilbage. Det med total crazy town det her. Verdens mest krævende racerbane. Og det kan jeg godt skrive under på. Selvom jeg ikke har været på så mange. Så tro mit ord. Det er så sindssygt i elevationsskift der er her. Det må være, jeg ved der er 300 højdemeters forskel, men du kører kraftedeme op og ned 5-6 gange, man. Så lurer mig om der ikke er 1000 højdemeter. Det var fedt. Det var ikke mere adrenalin, så tror jeg sgu jeg får en overdosis.